Hvorfor lykkes nogle mennesker med at tabe sig, mens andre, trods diæt og motion, bare ikke kommer nogen vegne? Jeg har længe troet, at jeg bare manglede disciplin. Jeg har talt kalorier, prøvet forskellige diæter, trænet mere og alligevel kom tilbageslagene hele tiden. Netop derfor har jeg søgt efter en støtte, der nemt kan integreres i min hverdag. Så jeg støtte på Evitrol. Vigtigt på forhånd, hvis I vil prøve Evitrol, så bestil det kun via den officielle hjemmeside. Der får I det originale produkt inklusiv garanti. Linket finder I nedenfor i beskrivelsen. Evitrol er et kosttilskud med udvalgte ingredienser, som ifølge producenten kan støtte stofskiftet og lette vægtstyringen, naturligvis i kombination med en bevidst kost og regelmæssig motion. Det er ikke et mirakelmiddel og erstatter ikke en sund livsstil, men det kan være et meningsfuldt supplement, hvis man konsekvent ønsker at arbejde hen imod sine mål. Det, der overbeviste mig, er den enkle anvendelse. Dagligt indtage den anbefalede mængde med tilstrækkeligt vand, ingen kompliceret plan, ingen ekstrem diæt, ingen radikal ændring fra den ene dag til den anden. Netop denne enkelhed gør det lettere at holde fast. Mange fejler ikke på grund af mangel på motivation, men fordi resultaterne udebliver og frustrationen vokser. Men når man føler, at man støtter sin egen krop, bliver det betydeligt lettere at forblive konsekvent. For mig var netop denne mentale faktor afgørende. Forestil dig, at du igen føler dig mere komfortabel i dit tøj, har mere energi i hverdagen og endelig gennemfører dit projekt på lang sigt. Ikke over natten, men skridt for skridt, men konstant. På den officielle hjemmeside er der i øjeblikket ofte rabataktioner og fordelspakker. Derudover tilbydes der som regel en tilfredshedsgaranti, så du kan teste det uden stort risiko. Disse tilbud er dog tidsbegrænsede. Hvis du aktivt vil støtte dit vægtstyring og virkelig holde fast, så klik på linket i beskrivelsen og informer dig selv om Evitrol. Skriv gerne i kommentarerne, hvilket mål du vil nå i år. Tak for at se med, og vi ses i næste video.